altså med jer. Jeg er kommet i den her super lækre regnfrakke fra Sofie Snor. Der er knap her ved ærmerne, sådan så man lige kan knappe den lidt mindre, hvis man har brug for det. Så er der justering her, hvor man både kan gøre den lidt mere loose og stramme den ind. Jeg er i størrelse small, og så er der også plads til en strik indenunder. Jeg synes, den er god rummelig. En skøn stor hætte, man også kan knappe den vej ind, og man kan også knappe den helt af, hvis det er. Og så er der en god krave herinde også. Lynlås og knapper. Og sådan, ikke foret, men jeg synes alligevel gummiet her er, altså det er sådan lidt til den tykke side, så det er altså virkelig en god kvalitet. Ja, og super cool i den her farve også. Så er vi også klar til de der regnværsdage. Hej hej med jer.